Når du skal gøre dit tackle klar til at fiske med powerworms, så skal du bruge en lille bøjlenål eller en avnål, fluorocarbonlin i ca. 0,30 mm, enkeltkrog i størrelse 4-6, en tregangsvivl og så et stykke med bly. Så er jeg parat til at tråde powerwormen, og det gør jeg ved hjælp af bøjlenålen. Prøv at ramme så vidt muligt midten af selve avnen, når man kører ind igennem med bøjlenålen, så nålen ikke går ud gennem siden på ormen. Jeg tråder ormen hele vejen ned igennem, indtil man cirka er 2/3 ned igennem selve ormekroppen. Så kører jeg nålen ud langs siden og tager en fluorocarbonline, giver den en lille buk, så den er lettere at tråde med avnålen. Nu trækker man så linen igennem selve ormen, og jeg plejer gerne at trække sådan cirka 1 meters penge igennem, så kan man lige fugte linen først, så ikke man slider på gummiet. Så klipper jeg linen over i retning mod enden af spolen. Så monterer jeg en enkeltkrog, og enkeltkrogen tager jeg op mod ormen og klipper overskydende line af, inden jeg lige trækker det aller sidste lille stykke og placerer enkeltkrogen i ormens hale. Så har jeg sat en enkeltkrog på den anden ende af linen, og det har jeg gjort ved bare at køre linen igennem øjet, og derefter så laver jeg en 6-7 tørn rundt om selve krogskaftet, inden jeg igen fører lineenden igennem øjet og tilbage. På den måde så er linen låst på selve krogskaftet, og nu mangler jeg bare lige at stikke enkeltkrogen igennem ormen, og så er den største del af tacklet sådan set færdig. Nu monteres linen herfra så i tregangsvivlen. I det nederste øje monterer man blyet, og så er man sådan set klar til at binde på hovedlinjen og gå i gang med at fiske.